Åh, din gamle bamse. Okay. Lille Mova. Ja, hvad så? Hvad så? På det tidspunkt, hvor Morten blev kørt ned, der var han 100% selvkørende. Han var næsten færdig med sin universitetsuddannelse. Han var flyttet hjemmefra. Han klarede sin egen økonomi, og han klarede sit eget liv. Jon arbejdede som seminarielektor og underviste i religion på Blågård Seminarium og var vel nok en af de mest populære og elskede lærer, tror jeg faktisk. Jette og jeg har været gift i 43 år, og der havde vi så en forretning i 30 år sammen. Og indtil vi så solgte forretningen, og der var det, at vi tog nogle dejlige ture, eller nåede at tage nogle dejlige ture med biler på camping. Jeg kan slet ikke have, at der er nogen, der siger, at det er en tragedie. I mit hoved er tragedie en sørgelig historie med en sørgelig slutning. Og det køber jeg ikke, fordi det har man altså lidt selv ansvaret for. Det er det her med, det er ikke, hvordan man har det, det er, hvordan man tager det. Jeg hedder Grete Petersen, og jeg er psykolog, og jeg kommer her i dag og skal dele med jer nogle af mine erfaringer inden for det neuropsykologiske område omkring, hvilke følger man kan få efter skade på hjernen, og samtidig nogle strategier til at klare det som pårørende,